Panathinaikos. Torsdag fra kl. 20 på TV2. Ja, det er ikke 10 kroner, som en flaske vand koster. Du skal ikke have vand. Nej. Du skal have kanal digital. Det koster det samme. 10 kroner. Leveret og installeret. Kanal Digital fejrer 10 års jubilæum med digital tv. Lige nu kan du få en flad 10 og få en komplet digital tv-løsning leveret og installeret. Du sparer 2.488 kroner. Så ring nu på 70 13 21 21 eller bestil på kanaldigital.dk.